Kære borgmester, bestyrelse, styrelsesdirektør, kære gæster, og sidst, men bestemt ikke mindst, kære medarbejdere og kære studerende. Velkommen til Aarhus Universitet. Velkommen til årsfesten 2022. Her hersker altid en særlig stemning i tiden omkring årsfesten. En stemning, der bedst kan udtrykkes i kort bongmo på universitetet, da det forår i september. Hvis man har bevæget sig bare lidt rundt på stedet de seneste uger, så er man slet ikke i tvivl om, hvad det betyder. Det er på denne tid af året, hvor Aarhus Universitet er allersmukkest. Himlen er septemberblå, i hvert fald op bag skyerne. Græsset er grønt, og de studerende de fylder vores campus med glæde, livsenergi og gå på mod. Og gå på mod, det har de. Ikke mindst i dag, hvor de trodser det lidt lunefulde vejr og fejrer vores årsdag udenfor i parken. Her i salen er de fleste af os af en lidt ældre dato, så det kniber måske med at huske den følelse og forventning, som man har i kroppen på sådan en dag som en ny studerende. Men prøv nu lige at mærke rigtig godt efter. Helt derned. Mærk rigtig godt efter. Så popper det op. Det er studiestart, og det er ovenkøbet fredag. Alt sidrer, og den glæde, den smitter. Det er bare sjovere at møde ind på arbejde i denne tid. I højt humør, fuld af forventning, parat til at smøge ærmerne op og tage fat. Og lad os bare sige, der er nok at tage fat på i øjeblikket. Hvis vi vender blikket ud i verden, så kan vi se skyerne trække sig sammen i horisonten. Krigen i Ukraine foranlediget af et brutalt russisk autokrati. Klimakrisen, inflation, stigende energipriser, og så er vi måske lige kommet igennem en pandemi. Effekten af disse kriser, dem mærker vi også her på campus. De stærkt stigende elektricitetspriser, det er én ting, dem mærker vi bestemt i høj grad. Men endnu værre, hvis jeg for et år siden fra denne talerstol havde berettet, at Aarhus Universitet skulle tage imod krigsflygtninge fra Europa, så havde de fleste af jer nok rystet på hovedet. Men realiteten er, at lige nu har 12 forskere fra Ukraine deres daglige gang på universitetet på en bevilling fra Aarhus Universitets Forskningsfond. Vi er enormt glade for at kunne tilbyde dem en arbejdsplads, et fællesskab og trygge rammer. Men deres tilstedeværelse er en påmindelse til os alle om, at vores frie samfund, vores demokrati er skrøbelige størrelser. De er under pres. Vi må ikke tage dem for givet. Forfatteren Michael Chabon har engang skrevet følgende. Enhver guldalder handler lige så meget om at ignorere ting, som den handler om lykke. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så er guldalderen sat på pause. Der er ikke råd til at ignorere de udfordringer, vi står overfor. Men heldigvis, og nu kommer jeg til en lidt mere opløftende del, heldigvis så kan vi hjælpe med at håndtere disse problemer. Det er faktisk vores samfundsansvar som et universitet. Og på Aarhus Universitet, der skaber vi viden, og vi deler viden. Og vi skaber løsninger til gavn for hele samfundet. Og det kan vi ene og alene takke. Det kan vi ene og alene gøre, takket være vores dygtige og dedikerede videnskabelige og teknisk administrative medarbejdere, samt vores fantastiske studerende. Universitetet består ikke af smukke bygninger, det er jo kun rammer. Nej, universitetet, det er jer. En varm tak for jeres fornemme indsats i det forgangne år. Men uanset hvor dygtige og hårdt arbejdende vi er, så er der en grund til, at de store samfundsproblemer bliver kaldt wicked problems på nydansk. De bliver ikke løst af én forsker eller én begavet dimittent. De bliver heller ikke løst af ét fakultet. De bliver ikke løst af ét enkelt universitet. Vi kommer kun de store problemer til livs ved at samarbejde på tværs af fagligheder og på tværs af institutioner og sektorer. Og vi er i gang. Tag for eksempel forskningsprojektet START. Her arbejder samtlige 8 danske universiteter sammen for at sikre den grønne omstilling af vores landbrugs- og fødevaresektor. Vi kunne jo godt have gjort, som vi plejer, og etableret en mindre projekt eller to med en 2-3 partner. Men så ville vi have haft mindre viden at bygge på, og vi ville have haft færre muskler til at løfte opgaven. Så jeg siger det lige igen. Hvis vi på universiteterne skal skrue endnu mere op for vores samfundsbidrag, og det skal vi,
så skal vi skrue op for samarbejde og finde løsninger i fællesskab. Men der er behov for at gå videre end det. Vi skal ikke være håndsky, vi skal også udvide samarbejde til også at omfatte professionshøjskolerne og erhvervsakademierne. Og vi skal have det politiske system med. Lad mig blive mere konkret. Vores samfund står midt i alvorlige rekrutteringsproblemer. Der er en udbredt konsensus om, at vi kommer til at mangle faglærte. Fuldstændig enig. Andre prognoser viser, at vi også kommer til at mangle ingeniører, kandidater i sprogfag, alle former for IT-kandidater, pædagoger, lærere og sygeplejersker. Og så undskylder jeg for, at langt fra alle de relevante fagligheder er nævnt. Ja, hvis man lægger alle prognoserne sammen, så er det dybest set kun universitetsrektorer og politikere, der ikke kommer til at være mangel på. Og det kan vi jo så lige fundere lidt over. Faktum er, at manglen på arbejdskraft kommer til at ramme bredt i samfundet, og ingen af institutionerne kommer til at uddanne dimittenter nok inden for de mest efterspurgte fagligheder. Det rejser spørgsmålet, hvorledes vi finder de bedste løsninger og balancer imellem de forskellige sektorer i uddannelsessystemet. Og én ting er helt sikkert. Vi finder dem ikke ved snuptagspolitik. I har måske gættet, hvad jeg hentyder til. Politikerne observerer, beslutter sig for at løse et helt reelt problem. Desværre uden fuldt at erkende dets dybe kompleksitet. Næste skridt er en delanalyse, hvor man sjældent, kunne tilføje alt for sjældent, inddrager institutionerne tilstrækkeligt. Og tjubang, så har vi en glad minister og en række ordfører stående foran en af Christiansborgs smukke døre med en flyvefærdig løsning. En løsning, der helt forudsigeligt ikke løser problemet. Forslaget om et nyt optagssystem er ganske vist ikke vedtaget endnu, men det kunne godt tegne til at blive et godt eksempel på snuptagspolitik. Et komplekst problem, som karakterræs og manglende trivsel, det foreslås løst med simple greb, som for eksempel en maksimumsgrænse for den adgangsgivende karakter. Den løsning er der ikke mange af os i sektoren, der har tiltro til, vil virke. Derimod så er vi bekymret for, at det vil lede til en langt mere bureaukratisk optagelsesproces. Og vi har ikke brug for mere bureaukrati. Vi har brug for en langsigtet vision for de videregående uddannelser. Vi har brug for gennemtænkte løsninger, der også bygger på den viden, som vi har i uddannelsessektoren. På Aarhus Universitet der sætter vi os gerne til bordet sammen med ministeriet og vores kolleger fra de andre videregående uddannelsesinstitutioner for at finde de bedste løsninger for helheden, tegne en vision for fremtiden, ja, og leve op til vores samfundsansvar. Jeg forestiller mig et dejligt stort bord med masser af ministeriets allerbedste kaffe. Et bord med plads også til hellige køer, både vores egne og andres. Gode løsninger indebærer, at man lytter til hinanden, at alle bidrager, og ingen får alle deres ønsker opfyldt. Og så opfordrer jeg til, at der ved bordet rundt vil være fokus på dem, som det hele det drejer sig om. Vores fremtid, de studerende. Som jeg har sagt før, så er unge mennesker ikke samfundssoldater, der kan beordres hen i det hjørne, der passer bedst med den hastigt skiftende politiske dagsorden. Vi skal inspirere vores unge, i stedet for at begrænse dem. Aarhus Universitet står klar og rækker hænderne ud til samarbejde. Apropos samarbejde, så vil jeg afslutningsvis belønne lejligheden til at udtrykke en stor og varm tak til vores bestyrelse. Det har også i år været en meget stor fornøjelse at samarbejde med jer. Vi sætter særdeles stor pris på jeres bidrag, og vi er aldrig i tvivl om jeres helhjertede opbakning. En særlig tak skal gives til dig, Conny Hedegaard. Det er din sidste årsfest som formand for Aarhus Universitets bestyrelse efter 5 år på posten. Du har om nogen stået for samarbejdet og gode løsninger, både som formand for vores bestyrelse, men også som formand for universiteternes bestyrelsesformænd. Men der har du gjort dit for at samle sektoren. Du har været en meget synlig formand på den helt rigtige og gode måde, og du har bestandigt bakket op om vores aktiviteter. Du er en forbindelig leder, og det siger jeg ikke bare som rektor, men også som fysiker. Og i fysikkens verden, der lader en leder energien strømme videre til sine kontaktpunkter. Og det må man sandelig sige, at du gør. På vegne af hele universitet, men også personligt, en meget stor og hjertelig tak for din fornemme indsats.
Selvom du fratræder den 1. december, så håber jeg, at vi fortsat vil nyde godt af din viden og din store ekspertise. Og vi lover til gengæld, at vi ikke læner os tilbage. Tværtimod, skønt vi nu runder de 94 år, så er Aarhus Universitet lige så sprællevende som de unge mennesker ude i parken. Dem, der skal føres ind i fremtiden. Det er september, men på universitetet, der er det forår. Velkommen til årsfesten 2022.